Har du prøvet det der med, at du strikker strømper fra tåen op eller skaftet ned, og du har sat masker i hvil til afterthought heel, og så er du bare gået i gang med at strikke? Du har faktisk fuldstændig glemt, at du skulle strikke rib her bagefter. Jeg vil lige vise, hvordan at jeg fikser den fejl på en ret let måde, uden at skulle tavle op. De her to masker her, de skulle være vrang, så dem lader jeg falde af pinden. Og så travler jeg lige så forsigtigt op her. Jeg bruger bare den anden pind til lige så forsigtigt at travle op. Jeg lærer altså ikke noget løb, og jeg arbejder kun med to masker i gangen. Og hvis du er sådan lidt, så kan det godt være, at du bare skal arbejde med én maske i gangen. Sådan der. Så er de begge to travlet op, så skynder jeg mig lige at redde dem. Men prøv at se her. Normalt så vil man jo redde dem her fra retsiden af. Men fordi de jo skulle strikkes vrang, så er det aller smarteste, det er faktisk lige at få alle de her tråde her til at ligge foran pinden, og så gå herind bagved og hente maskerne igen. Syp. Der var den. Den havde puttet sig. Og er næsten lige ved at kunne finde på at travle op, men det er okay. Sådan. Hvis du var bange for, at de skulle travle op, så kunne du bare skynde dig at sætte dem på en mindre pind eller et eller andet for lige at gøre det hele meget lettere. Nu skal de jo samles op i vrang, og det synes jeg er rigtig, rigtig træls at gøre. Så jeg vender bare arbejdet om, sådan der. Og nu skal du se her, hvorfor det ikke var så vigtigt for mig, hvordan jeg lige fik samlet dem op, fordi jeg kan lige nu her, jeg skal have dem over på venstre pind, så kunne jeg for eksempel lige få drejet dem her. Sådan der. Og så er jeg simpelthen klar til at samle masker op. Her der kan man bruge en hækkelnål, eller man kan bare bruge den anden pind, man har i den anden hånd. Jeg foretrækker at bruge den anden pind, for jeg er mere strikker, end jeg er hækler. Så det går hurtigere for mig, det her. Det bliver pænere for mig. Men det er jo helt sikkert en smagssag og en præference. Jeg finder mine tråde, der ligger her. Jeg går ind under den første tråd med venstre pind, og trækker masken henover. Sådan der. Så skal jeg finde den næste tråd. Den ligger jo lige her. Jeg skal ikke komme til at tage den her op, fordi så bliver det noget værre rod. Jeg skal tage den næste, og den kommer her. Så trækker jeg henover. Og så ser jeg her. Ah, der er den næste. Trækker jeg henover. Og her der ligger den næste. Og så trækker jeg henover. Skal jeg lige se, hvad der foregår her med den her tråd garn. Sådan. Så kan jeg sætte den her maske her tilbage på højre pind. Så skal jeg ned og arbejde med den sidste maske her på venstre pind. Så jeg går ned og henter, jeg har en tråd liggende her. Jeg kan se, at den kommer fra masken før. Trækker henover. Henter den næste maske. Den ligger her. Trækker henover. Den næste maske. Den ligger her. Trækker henover. Og den sidste maske. Sådan der. Før dem tilbage. Vender om. Ta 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 ta. Like magic. Se nu lige. Så er den klar til at blive strikket vrang. Så strikker jeg bare vrang. Syp. Syp. Sådan der. Strikker de to næste ret. Og så er jeg klar til at redde hele muletavsen herover også, sådan så jeg igen kan strikke rib hele vejen rundt, som der var planen. Hvis du tænker over, hvorfor travlede du ikke helt op til det grønne? Gør jeg ikke, fordi det her er min afterthought heel. Afterthought heel, bundehæl, kald den hvad du vil. Ja, der skal strikkes masker op bagefter her. Og den her tråd, den skal tages ud, så er det meget lettere, hvis den første maske på omgangen, der kommer efter, den er en retmaske, synes jeg.